Hallo, er der nogen? Er du okay? Er du okay? Hallo? Fuck! Oh my god! Hallo? Hallo? Jeg har fundet en pige. Jeg har fundet en død pige. Hun ligger ved siden af 2 stolpe. Ja, vi er i Ørestad. Kom nu! Det er detektiven. Jeg er på sagen. Det første jeg gjorde var at undersøge gerningsstedet. Goddag, retsmediciner. Goddag, herr detektiv. Hvad ved vi om mordet? Hun døde i går morges mellem 8 og 10, og hun er tydeligvis død af kvælning. Okay. Men kom, jeg skal lige vise dig noget. Du skal se noget besynderligt. Morderen har kun brugt 4 fingre med venstre hånd, mens han har brugt alle 5 med højre. Det var et bestialsk mord. En svær sag at opklare, men jeg måtte starte med at afhøre vidnet. Jeg har fået at vide, at du har set et mord. Ja, det har jeg. Så har du ikke noget problem med at fortælle, hvad der skete, hvornår det skete, og hvor det skete? Nej, selvfølgelig, der har jeg ikke det. Altså, jeg kom gående af den her vej, og så kom jeg gående sådan her. Og så var der sådan en stolpe, sådan en kæmpe stolpe her, og så lå pigen her. Og så jeg hende, og så ringede jeg til politiet. Du troede, du var alene? Ja, jeg troede, jeg var alene. Der var den her mand, som var iklædt kun sort tøj. Kan du beskrive ham nærmere? Nej, det var meget svært at se. Jeg kunne godt genkende én ting, og det var, at han havde en meget, meget skinger stemme. En skinger stemme? Ej, mere et grin. Det lød lidt sådan, eller sådan her. Okay, tak for din hjælp. Må jeg så gå nu? Måske. Måske. Det var ikke meget, jeg fik ud af den fulde mand. Men efter lidt research fandt jeg ud af, at Maria havde haft en meget voldelig kæreste. Jeg kontaktede ham og fik ham ind til afhøring. Det var afgørende for sagen, at jeg fik nogle vigtige svar. Hvad lavede du ikke om morges mellem 8 og 10? Mellem 8 og 10, der spiser jeg morgenmad. Jeg læser lidt avis. Det gør jeg hver morgen. På 2 timer? Ja, det er da meget normalt, er det ikke? Altså, det er jo bare sådan, jeg gør om morgenen, tror jeg. Okay. Hvad er dit forhold til Maria? Altså, hun var en fræk lille sag jo, ikke? Altså, som jeg havde lidt kørt med på et tidspunkt, men mere var der ikke det, tror jeg. Nej. Hvad er det, du anklager mig for? Det er mig, der stiller spørgsmålene her. Var det sådan, du har 2 voldsdomme? Altså, de voldsdomme der, de har jo intet at gøre med Maria. Altså, jeg behandler hende som en engel. For helvede. Jeg ved, det er dig, der har gjort det. Du kan bare finde ud af det! Du kan ikke bevise noget som helst. Jeg var på bar bund. Det eneste, jeg havde, var indicier. Mit næste skridt ville være afgørende. Jeg blev nødt til at tage ud og konfrontere Søren. Ja, det er klart, selvfølgelig. Jamen, det er selvfølgelig. Det skal. Hej. Ja. Jeg også det var lige nogle problemer med Blockbuster, nogle videoer, jeg ikke har afleveret sådan, men okay. Altså, har I fundet ud af, noget mere? Skinger et grin? Ja, lidt ligesom det her. Jeg også det var lige nogle problemer med Blockbuster, nogle videoer, jeg ikke har afleveret sådan, men okay. Morderen har brugt kun 4 fingre med venstre hånd, mens han har brugt alle 5 med højre. Jeg har faktisk et spørgsmål til dig. Hvorfor myrdede du Maria? Maria? Ja, det kender jeg ikke til. Jeg
Skurken var fanget, men hvad var motivet? Hvorfor slog hende ihjel? Forstår du det ikke? Hun bollede med en anden for helvede. Hun bollede med en anden. Hun skulle bare dø, kan du ikke forstå det? Jeg måtte bare slå hende ihjel. Hun skulle bare dø, jeg vil bare mose hende i mine hænder, kan du ikke forstå det? Det var det. Case closed. Skide godt klaret, detektiv. Hvordan gjorde du det? Jamen, kriminalitet er et begreb, jeg har i mine bukser.